Halløj. Det er altså en video med Albert og mig, og vi skal taste-teste i dag. Vi har købt to ting. Ja, vi har rigtig Netto. Vi står ude for Menu, og nu skal vi tage i Brugsen. Ja. Vi ses bare lige, så vi kommer hjem til Albert. Vi er altså kommet hjem til Albert, og nu skal vi taste-teste. Og vi starter med den her. Hvad hedder den så? Den hedder Nice Mellows, tror jeg. Ja. Og vi skal altså rate dem. Der står kakaosmag. Den er okay. Ja. Og så har vi også den her. Måske kender I det. Og så har vi altså den her. Og vi skal også rate dem. Yes. Okay, vi ser sådan her ud. Så ud 3, 2, 1. Jeg kan ikke lide den. Nej. Det smager lidt underligt, fordi det er chokolade. Det smager lidt af kakao. Og så er der også jordbær i. Ja. Okay. Og jeg fik til sidst. Det skal jeg fandme ikke. Det må du gerne. Nej. Ja. Nu skal vi rate det. Smag det. Nu er jeg det. Rate det. Rød kokoskunder. Albert, han var ikke så vild med det. Det var ikke så godt. Så, jeg skulle bare lige hente noget vand. Så får du den der. Nu er det et eller andet super sour gel. Sådan noget, man skal prøve sådan suge ind, tror jeg. Jeg har fået den op. Hvordan åbner man? Hvordan åbner man? Jeg ved ikke, om man kan se det. Vi smager den på samme tid. Hvordan? Sådan der. Okay. Ej, Albert, prøv lige at se. Det dufter godt. Ad. Okay. 3, 2, 1. Det smager godt. Vi glemte at rate det nu. Okay, vi rater lige det andet først. Ja, vi skal lige rate de der skumnogen. Ja. Jeg vil sige 10 ud af 2. Jeg tager en 3 ud af 10. 3 ud af 10. Okay, den her. 8 ud af 10. Jeg siger 6 ud af 10. Den er god, den her. Jeg er ikke helt vild med den. Men den er god. Altså, smagen er god, men så konsistensen er meget underlig. Jeg synes, den er god. Og sur. Og det her, det tror jeg, det bliver det bedste. Ja, det dufter sådan sindssygt godt. Skal vi ikke bare skifte? Nej, du. Hvad skal man? Altså, skal man? Du skal presse det op. Tætgummi, tror jeg. Stod der i hvert fald. Nu så presser man den op, og så har man tyggegummi. Nej. Fuck, sådan sukker. Jeg ved det. Ej, man kan jo ikke. Tror du ikke, du skal have det ind i munden? Kan vi gøre den her? Ja. Er det ikke tyggegummi? Jo, det tror jeg. Og du? Smager det godt? Der er bubblegum. Ej, du fik meget ud. Ja. Ej, det er meget blødt. Ja. Jeg ved ikke, om det er tyggegummi. Jeg sluger det bare. Det gør jeg sgu ikke. Der står toppelgum. Toppelgum. Står der ikke, hvis man må spise det? Ja, jeg sluger det. Jeg spiser sgu ikke det. Hvorfor ikke? Der er også noget andet, vi skal. Nu er
Vi ses bare lige om lidt. Halløj igen. Vi skal altså spise den her. Den er helt hvid. Jeg ved ikke, hvad det er. Det ved jeg sgu heller ikke. 3, 2, 1. Det er lakrids. Vi hader begge to lakrids. Vi finder noget andet lige om lidt. Ja. Så vi ses i næste klip. Igen. Nu har vi fundet en eller anden Så vi Du kan ved- mærke, at jeg skal finde mix med det. Kan du ikke? Nej. Hvis det er noget sovs, så skal jeg finde mix med det. Men vi har også fundet Er det- noget andet. Nu. Det er dressing, tror jeg. Jo, det er dressing. Vi har også fundet noget andet. Det er dressing. Ja, jeg skal ikke have dressing. Jeg har også fundet dem her. Skal jeg åbne den her imens? Nej. Hvad rater du den? Okay. Vi tager den her. Jeg rater den 1 ud af 10. Hvad er det? Jeg ved ikke. Altså. Et eller andet jule eller noget. Den er lille. Jeg prøver. Skal jeg squash? Det smager fucking godt. Hvad? Vil du have min? Ej, det er svært. Det smager godt. Der er noget nødder i og noget. Jeg kan ikke lide det. Altså, det er ikke sådan noget, jeg vil spise hvad det hedder, til hverdag, men altså. Nej. Ah, tak. Det smager sgu ikke. Ej, det er om på. Det der om på, det smager. Ej, jeg skulle fandme hellere spise det. Ej, nu kan jeg godt smage det. Ja. Vi ses i næste klip. Eller nej, vi ses i næste video. Ja. Vi ses. Og like og subscribe for flere videoer med Albert. Vi ses.